Michael, sæsonen startede desværre ikke, som vi havde ønsket. Hvad er det der for nogle ting, der går galt i dag? Ja, det er jo sådan lige efter kampen her, så er der sikkert rigtig mange ting i det. Altså, vi fik spillet den første kamp, og vi har noget at skal tage med os turneringskamp igen, og det, der skal kunne sige, den effektivitet, der skal til. Jeg synes, at Hobro vinder fortjent, men der er også momenter i kampen, hvor tingene kan være anderledes, så der er vi ikke skarpe nok i det. Og når man sådan her første kamp, hvor man også skal have mange svar i løbet af kampen, jamen så spiller vi kortene lidt over ved ikke selv at komme foran 1-0, men de andre kommer foran 1-0. Og der spiller Hobro jo klogt og godt, og vi er ikke dygtige nok i den fase af spillet, hvilket er noget af det, vi gerne vil faktisk. Så nu har vi haft en lang, lang periode, hvor vi også i løbet af kampen har fået medgangen, og dermed også fået selvtilliden givet os. Selvtilliden her, der skulle vi kæmpe noget mere for det og tilbage i det, og havde et hold, der forsvarede sig godt og også gav os problemer den anden vej. Så vi fik mærket på kroppen, at det ikke var godt nok, det vi har lavet i dag, og det skal vi ud, så vi kan gå bedre. Ja. I er også, som du selv siger, meget tæt på at bringe jer foran 1-0, hvor det kun er en stolpe, der er fra det. Er der også nogle ting, I kan tage med fra kampen i dag? Ja, altså ikke de helt store overskrifter, vil jeg sige, men altså, det, at vi har været i turneringskamp igen, det er nogle virkelig små ting. Det vi som hold i med- og modgang skal, hvordan reagerer vi på de ting. Vi har fundet ud af at få 90 minutter i benene hos nogen, hvor vi også kan vide, hvor kan man skrue op, og hvornår skal man skrue ned. Så de ting kan vi selvfølgelig tage med. Der er rigtig mange ting, vi kan tage med i forhold til at være skarpe i det, men det er jo ikke noget, man tager med og bare gemmer på og husker på. Det er jo noget, vi skal ud og træne på. Nogle gange er det også den individuelle kvalitet, som vi har været rigtig begunstiget af igennem en lang periode. Hele slutspillet, hvor vi var skarpe til de ting, vi lavede, og i dag var vi det ikke, og det var vores modstandere. Og det er den ene ting. Den anden ting er så indholdet i det. Der synes jeg godt, at vi skal kræve noget mere af os selv. Vi skal være bedre. Vi skal være skarpere i de ting, vi laver teknisk. Bedre, duelmæssigt bedre. Sådan ting er der nogle ting, vi kan tage med derfra, ikke lære af, men noget, der skal pushe os til, i den rigtige retning. Så lige når vi sådan lige er kommet over den her dag, så har vi 4 hverdage, inden vi skal stå nede i Haderslev om 5 dage, og der ved vi jo, at vores præstation skal blive bedre. Så det er det, vi vil arbejde for. Som du selv siger, på baggrund af slutspillet sidste sæson, så har I også haft en positiv stemning omkring holdet og truppen. Og er den her positive stemning og god tilgang til sæsonen stadig at finde på trods af resultatet i dag? Ja, altså det håber jeg så sandelig, fordi når vi ved, hvor lang tid det tager at vende noget, der, hvor tingene ikke kører som helt, hvordan det skal, og hvordan du skal arbejde for at få det ind, så håber jeg også, at hver enkelt kommer ind igen i morgen og har hatten på i, at tingene ikke var godt nok. Men sådan er sport jo, og fodbold, og tingene går nogle gange op og ned, og det gælder om for os, det er jo også at have med i bagagen, at en nedgang skal gøres lidt kortere, end den gjorde sidste sæson. Og nu ved jeg godt, at vi har 2 svære udkampe. Først skal vi til Sønderjyske nu her på fredag, men jeg kigger måske lidt længere frem og tager lidt flere kampe med i det, jeg vil kalde en start. Det her var et dårligt skridt. Det var ikke bare til siden, det var bagud. Så vi har noget, hvor vi alle sammen lige skal blive bedre. Men det skal vi gøre sammen. Og der må vi jo ikke ryste på hænderne over en kamp. Så vi skal videre og blive bedre. Tak skal du have. Så tak.